Vi er så en gruppe fra HTX bestående af Jonathan, Alexander og Thomas, som skal forklare om redoxkemi. Så vil vi starte ud med, hvad er redoxreaktionen? Redoxreaktionen består af en reduktion og en oxidation, og det sker ved, at der bliver overført en elektron fra et stof til et andet stof, som så optager elektronen. Med andre ord sker der det, at når der opstår den her oxidation, hvor et stof afgiver en elektron, så optager så det andet stof elektronen som en del af reduktionen. Vi vil nu snakke om, hvad oxidation og reduktion er. Oxidation, eller iltning kan man kalde det på dansk, det er en kemisk proces, hvor et stof eller et materiale indgår i en forbindelse med ilt. Under oxidationsprocessen afgives der så elektroner. Reduktion er så det omvendte, når et atommolekyle ion, som optager en elektron. Og der kan vi så vise her, at det her det er så en reduktion, og det her det er så en oxidation. Og så skal jeg forklare lidt om oxidationstallet. Hovedreglen det er, at summen af oxidationstallet er altid lig med forbindelsens ladning. De frie atomer har ladning 0, det vil sige, at deres oxidationstal er 0. I molekylerne, dihydrogen, dioxygen og noget andet, tildeler man ens atomer det samme, da det gad være mærkeligt, at hvis hydrogen og hydrogen blev sat sammen, og det så gav det dobbelte, da der kun stadig er et molekyl. Molekylladningen er altså 0 i de her heroppe, og så er der igen oxidationstallet 0. Oxidationstallet for en atomioner kan man finde ved at se på ionens ladning. Det kan man så se i et periodisk system, og der kan man så se det på det. Vi vil så gå videre med fremstilling af bly. Bly findes ofte i naturen som blyglans. Blyglans er den primære kilde til at få rent bly. Man udvinder det ved en række forskellige processer, og man starter ved at udvinde blymalmen, hvorefter man knuser den og sorterer den. Det er først nu, at man kan sige, at de rigtige processer kommer i spil, og der er 3 forskellige. Der er ristning, smeltning og raffinering. Ristning går ud på, at man brænder blyglansen, som faktisk er blysulfid. Blysulfidet bliver brændt til blyoxid, og svovlet bliver til svovloxid. Så kommer smeltningen, som foregår i en ca. 1000 til 1200 grader varm skaktovn, hvor man derefter kan tappe det rene. Når det så er smeltet, kan man derefter tappe det rene bly, der er ca. 98% rent. Vi har så lavet et reaktionsskema, der viser udvinding af bly. Vi starter med at kunne se her, hvor vi har blysulfid. Det opvarmer man så det bliver til blyoxid og svovloxid. Alle koefficienter er på 1, og vi siger, at vi har en blymasse på ca. 1000 gram. Vi har fundet de molare masse på forhånd, og så kan vi gå i gang. Vi starter med at finde stofmængden, som er den begrænsede, for grund af, at der kun er én ting, vi skal arbejde med. Derefter går vi så videre og lægger stofmængden ind på de andre, hvor vi så derefter kan regne ud, hvor meget gram vi får af hver. Og der kan vi se, at vi næsten får 1000 gram blyoxid igen. Der er også en anden måde at få bly på, og det er ved at reducere blyoxid med kulstof. Men det vil vi ikke komme så meget ind på. Blyforgiftning. Hvis man har en blyforgiftning, kan der være flere forskellige symptomer. For eksempel, hvis man har fået en akut forgiftning, kan man få smerter i maven inden for få dage eller uger. Hvis man så derimod ikke får en akut forgiftning, men at der bare sådan går længere tid, hvor man bliver forgiftet, så kan der så ske det, at man så føler sig meget slap, at man får reduceret koncentrationsevne, høretab, hovedpine, forstoppelse, nerveforstyrrelse og blodmangel. Desuden, hvis man har kronisk forgiftning, hvilket man troede, at romerne har, det er så en teori, så vil symptomerne så være så svære at lægge mærke til, at man ikke ligefrem vil bemærke det, og det vil ligge skjult. Så derfor i teorien, i forhold til, at det var bly, der gjorde romer, eller
ødelagde Romerriget. Den kunne sådan set godt passe, fordi at menneskerne, de vil så dø hurtigere, og de vil have sværere ved at kæmpe på grund af høretab, hovedpine og nerveforstyrrelse. Og sådan set så vil bly jo også få lagt et lag i den indre krop, og på den måde bliver man jo så forgiftet.